også godt, at jeres forældre lige går herude på gaden, ikke? For at passe på jer. Og egentlig burde de jo se hjem og så synge den her for jer. Og jeg skal lige sige, før at I kan lide den fuldt ud, det er rent faktisk en nazist, som der har lavet teksten. Åh, det er rigtigt. Publikum solo. La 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 la. Han er min helt. Skål for gadehjørnet.